Mathias! Mathias! Er det god udluftning? Dejligt køligt! Jeg kan ikke høre, hvad det siger. Okay, heller ikke. Det er det, der igen savner en forskel lidt fra hvad? navn, der har jeg jo Om du går ned? Prøv at kigge mange rent. ikke sådan lige... Der er ikke nogen her. Er det meget god nok? Ah, men skriv den. Det er ikke fair for jer. What? Og snakket i en brænder der omkring ham og så... Om dig selv. Det er lidt... Nej, du har fortalt. Vent nu. Og på det nordligste Norge, der hvor den egentlig kører rundt. Okay. Det har altid været beskyttet af sådan noget naturregløjser. Men der mener de faktisk, at der ligger meget, meget mere olie og naturgas deroppe, end de nogensinde har. Jamen det er... Og så har de noget, der hedder hestmælk. Det kommer vi aldrig til at kigge over. Og det var du. Starter lige scenen med hold i hånd. Se, hvis det går frem, Hvor hun så sprang ud af det. nej, du har fortalt. Det kommer på. Skal hun lige ud og finde det igen? Vi diskuterede altså, hvor jeg er mere sådan den der... rigtig mange polakker i Norge, hvor i Danmark. Hvor hun så sprang ud af det. Okay. Hun er egentlig ud af sådan Jehovas vidnefamilie. Hvad arbejder du med? Eller? Muligt arbejde.